så har de selvfølgelig også ikke den kommende uge med ugen efter europæiske kampe. Det sker der jo ser ud til at komme videre i Champions League, har andre lægget hjemme. Og så lader nogle frisparker. Og Campos af nærkamp med Neymar. Neymar har lige fået et gult kort, og hvad tak til han der? Uči Neymarovi přeháněli. No ale on za to může i Neymar v tom smyslu, že hrál situaci, kdy už bylo pískáno. To je zase jeho hloupost. Campos, vidíš do toho kartu? Neymar, vidíš do toho kartu? Pro Neymara je to tedy druhá a Neymara doopravdy jde ze hry. Je to prostě hloupost. Je to Neymarová hloupost.